Nå, Erik. Skal vi se på det? Ja, lad os det. Jeg vil kigge lidt på statens økonomi. Og det ser ud til, at vi får overskud igen i år, hvilket jo er dejligt. Men jeg faldt over en ting, som jeg synes, der var lidt underligt. Det ser ud til, at Udenrigsministeriet har brugt 668.000 kroner på deres udlandsrejser. Men når vi så går ind og kigger på tallene for de forrige udenrigsminister, så ligger forbruget omkring de 80.000 kroner. Men når vi så går ind og kigger på, hvor meget hele statsministeriet bruger, så ligger vi omkring 500.000. Det må da være din spøj. Jamen, du kan selv se papirerne her. Som du kan se, så er der blevet købt suiter, champagne, kaviar i dyredomme for skatteborgernes penge. Hvis det her det kommer ud, så kan hele regeringens liv være i fare. Ah, det er nok nærmere Lars' karriere, der vil være i fare. Hvorfor lader ikke bare det hele ud til pressen? Så slipper vi da i det mindste for Lars' raserianfald. Jo, det er rigtigt nok. Nej, jeg tror, jeg vil stille ham et ultimatum. At hvis han ikke stopper med sine udskejelser, så vil vi blive nødsaget til at lægge historien til pressen. Hvorfor ikke bare fyre ham? Altså, det kan jeg ikke. Altså, han er næstformand i partiet. Altså, det vil se mærkeligt ud, hvis jeg fyrede ham uden nogen grund. Jamen, så læg historien til pressen, og så bare fyre ham bagefter. Nej. Jeg vil tage en snak med ham.
Søren, du ville mødes her. Ja, Lars. Sæt dig ned. Nå, hvad er det så? Jeg har fået fat i nogle papirer, som viser, at du har drukket champagne og spist kaviar for 668.000 kroner på skatteborgernes regning. Hvis du ikke stopper med din udskrejelse, så vil jeg blive nødsaget til at lægge historien til pressen. Når de så er hugget og godt stikket i dig, så fyrer jeg dig. Og så er du færdig i dansk politik. Du vælger selv. I want to talk to Don Malikny. Hey boss, you got a call from some Danish guy. I don't know what he wants. Maybe sell some Lego wiener breads. Danish? I don't know, sir. Really Danish? Hey Marcelo, get up. Forget about it, boss. Hello? It's Lars. Lars? Yeah, Lars, I remember you. What a lovely surprise, Lars. Calling me this day of hour. I was just looking at my knife collection. You collect, what was it, golf balls? Yeah. Let's get to the point here. I need your men to kill the Prime Minister of Denmark. Well, that's gonna cost a lot of money, Lars. I will pay whatever you need. Marcello! Yes, signore? We need to get some things done. Okay, boss. We need to get some things done now, Marcello. I'll get the guys, Lars, boss. Lars needs your help. Søren, kom med mig. Ja. Ind i bilen. Erik Lund, hvad tænker du om det, der er sket i dag? Jeg er dybt rystet. Jeg troede slet ikke, at sådan noget kunne ske i Danmark, men til synlande så er tiden ændret sig. Hvad vil regeringen gøre for, at sådan noget ikke kan forekomme igen? Det er for tidligt at svare på, men vi gør selvfølgelig alt for at sikre vores nation. Og så synes jeg bare, vi skal være glade for, at vores statsminister overlevede. Det er trods alt, synes jeg, det vigtigste. Erik Lund, tusind tak, fordi du var med os. Selv tak.
Statsminister Søren Rasmussen, kan du fortælle os lidt om det her angreb, der var på statsministeriet? Altså, det var en frygtelig oplevelse. Jeg var fuldkommen chokstilstand, da det skete, men jeg overlevede det. Har dig og andre i regeringen nogle planer om at sætte flere penge af til Danmarks sikkerhed? Altså, det er ikke noget, vi har diskuteret endnu, men det kommer vi til. Har I nogen idéer om, hvem der står bag det her angreb? Altså, PET arbejder på det, men på nuværende tidspunkt, der nej. Det har vi ikke. Herr statsminister, jeg må desværre meddele, at vi har ikke fundet ud af, hvem terroristen arbejder for. Satans. Ked af det. Vi gjorde, hvad vi kunne. Okay. Jamen, så kan vi jo lige så godt lukke sagen. Lukke sagen? Det kan du da ikke mene. Jamen altså, hvis I ikke kan gøre mere, så kan vi jo lige så godt lukke sagen nu. Så det gør vi. Hej Erik. Goddag Søren. Nå, noget nyt om Lars. Ja, det ser ud som om, at han har tænkt sig at fortsætte sin udskrivelse. Og sidste uge, da han var i Berlin, tjekkede han det også lige ind på et af byens dyreste hoteller. Og spiste derudover også middag på en Michelin-restaurant for flere tusind kroner. Så giver han os jo ikke andre muligheder. Læg historien til pressen. Det skal ske. Lars Rygaard, hvordan kan det være, at du bor på dyre hoteller og spiser kaviar for flere tusind kroner på statens regning? Prøv at høre her. Jeg kan ikke svare på jeres åndssvage spørgsmål. Du må da tage ansvar for dine handlinger. Hvorfor lagde du historien til pressen? Du gav mig ikke noget valg, Lars. Jeg bliver aldrig klog på den mand. Søren, jeg har noget, jeg skal fortælle dig. Hvad er det? Det var mig, der hyrede terroristen dengang. Du er jo syg i hovedet. Det ved jeg. Men jeg tænkte over tingene de sidste par år. Over de dårlige og dumme ting, som jeg har gjort. Da jeg var færdig som statsminister, begyndte at tænke over, at jeg aldrig rigtig nød min tid som minister. Og jeg tror, det er fordi, vi aldrig rigtig kunne finde ud af det sammen. Vi var gode venner, Lars. Og jeg ved godt, jeg havde lovet, at du skulle være udenrigsminister tilbage i 2000. Men det kunne ikke lade sig gøre. Jeg prøvede at finde en løsning, men den kunne du ikke lide. Så, ja. Det ved jeg godt. Det er i orden, Lars. Vi kan alle gøre dumme ting. Det var forresten også mig, der overtalte Erik til at fælde dig som statsminister dengang.
Det havde jeg sgu ikke lige regnet med.